Der er noget jomfrueligt ved overraskelsen. No. Det er første gang i dag, den kommer op at stå. Om lidt vil rejsningen finde sted. Og Jesper foreslog faktisk, at det skulle være sørøverflag. Og jeg havde selv et mere ensfarvet rødt. Og der er regler for det her. Man må faktisk ikke kunne se det hvide, når man pakker det. Og i morgen, der må det ikke hejses før kl. 8, hvis der er nogen, der skulle få lyst til det. Men så er det gave nummer 2. Det hænger en lille smule sammen, kan man sige. Når man skal have rejst et flag, så er der nogle andre ritualer, som følger med. Så han ikke vil have noget af det. Så laver vi det.
det kan være, at der er andre børn, der skal hjælpe. Det tror jeg sgu godt. Den har boet nede i det store egetræ, hvor der jo har været 4 tårnfalkeunger her, mens vi har været her. Den skal ud på BH. Godt sæt. Så kan det ligge til fri afløb. Kanin! Noget til kanin har vi fået. Nu kommer resten af kanin. Der var en kanin. Der var en kanin. Og en af tingene, der er ved Frits Film, skal være bage en pandekage sammen med Ida på finsk. Hvis nu, der er mange, der står hen ved vejen, altså hvis du måske jeg skulle få det. Jeg vil gå Og jeg vil gerne sige, at hvert kan holde den 10 gange, og måske 20. Hvis man klarer alle 7, så kan der være der en belønning for at deltage i alle sammen. Børnene skal også have. Hvor skal vi sætte det? I belønningssystemet. Okay. Næste dag må vi ikke dukke, skulle den dukke også dukketøj. Okay. En gang til. Bravo! Bravo! Hvad er det for en leg, du leger der, hva' David? Det er et udtryk for ren og skær misundelse. Og ikke pæn andet. Det håber jeg. Det er et liv i sus og blus, i vores Glemmetofte hus. I vores Glemmetofte hus. Bedstefar Vejle viser sine, han står på hænder, mens han griner. Endelig vil også tage
inspirere. Det startede med, at Rikke og jeg sad og spillede guitar og sang. Vi var nået hele sangbogen igennem, da vi fik at vide, at vi ikke måtte sidde herinde og lege hippier. Men vi måtte godt sætte os ind i pigekammeret. Så gjorde vi det, og senere kom Line. Vi sang og sang, men det larmede også for meget. Så satte vi os ind i nordrummet. Så kom Søren og Christian. Og da vi nåede til mormors kolonihavehus, så sagde Rikke med store øjne, skal vi ikke lave en anden tekst til den og gå ind og spille den for de voksne bagefter? Og den var vi jo med på. Og du klapper stadigvæk, hva'? Så jeg synes, vi har fået et både godt og et livsdueligt fællesskab hernede. På udenforstående, der er vi sikkert nogle mærkelige nogen. Hvorfor fanden køber vi ikke bare et sommerhus, som andre almindelige mennesker gør? Der skal alt det her kollektivistiske nu til for. Da jeg sprang ud som kollektivist for mange år siden, jeg sagde til min far og mor, at jeg havde den der kollektivistiske trang. Så reagerede de altså. Som min far sagde til min mor, bare nu knægten ikke at komme ud i noget snavs. Drøm om et sted, den hedder nummer 7. Og det var altså et eller andet med, at den kunne børnene utrolig godt lide, for jeg tror, at Vemmetofte inde i deres hoveder lignede lidt de ting, som foregik hernede, lignede lidt den tekst, som står i Drøm om et sted. Vi drømmer om et sted, som er stort og smukt, som bliver varmt, når det bliver brugt, hvor en hver fik og vi er sammen indeni. Vi skal med bøjet ryg i solen, hos en lille barn, som kigger mod solen. Se en fredag glad, og se en mor, der danser. Se en strømmen og til hjertet, synes man er så, vi drømmer. Vi drømmer om et sted, som er stort og smukt, som bliver blankt, når det bliver brugt, hvor en hver er fri, fordi vi er sammen indeni. Se der brænder, se de åbne arme, se hvor mennesker bliver venlige og mange. Fællesskab, hvor ingen skræmmer, hvor alle siger ja, og nogen kan gøre, vi drømmer. Vi drømmer om et sted, som er stort og smukt, som bliver brændt, når det bliver brugt, hvor en hver er fri, fordi vi er sammen indeni. Solen dømmer, dagen går.
hjemmelandsvelude i Sange i dag, altså det for at fejre denne og taknemmelighed over at vi er med. En tango, der hedder Uno. Tango. Det betyder en. Hvad søren, er der mange, der snakker spansk? Nej, vi kender kortspillet Uno. Uno busca lleno de esperanzas el camino que los sueños prometieron a sus ansias. Sabe que la lucha es cruel y es mucha, pero lucha y se desangra por la fe que lo empecina. Uno va arrastrándose entre espinas y en afán de dar su amor. Sufre y se destroza hasta entender que uno se ha quedado sin corazón. Presa del castigo que lo acecha por un beso que no deja, una voz que lo encontró. Vacío ya de andar y de esperar tanta traición. Si yo tuviera un corazón, el mismo que ofrecí, si yo pudiera como ayer amar sin presentir, es posible que a tus ojos que me dieron mil caricias los borrara con mis besos. Sin pensar que eran como esos otros ojos los perversos, los que hicieron